Under isen af Thor Lange. Intet vingeslag i mark og skov. Intet lys i himlens øde rum. Under sneens tæppe jorden sov. Under spejlklar is lå søen stum. Op fra søens dyb en pinje sprang og frøs fast for oven med sin top. I dens top en lille havfru hang. Red, hun stirrede gennem isen op. På det tynde gulv af glas jeg stod, klart jeg så derned og gøs derved. Nedenunder sitrede for min fod, hendes hvide lægem led for led. Død bleg, med et halvkvalt skrig af skræk, bankede hun med frosne fingre på. Aldrig glemmer jeg de skræmte træk, aldrig angsten, som i øjet lå.